Rigtig glædelig påske, Skjern Bykirke. Jeg står her i en tom kirke, og det er lidt med en vemodig følelse at gøre det. Vi skulle have været samlet i dag her, alle sammen til et brag af en gudstjeneste, men det bliver ikke til noget. Til gengæld så har vi forberedt en online gudstjeneste, som I kan se inde på YouTube og Facebook. Men som et lille plaster på såret, så har vi forberedt en overraskelse til jer. Og den kunne jeg godt tænke mig at vise jer nu. Og derfor skal I komme med mig her, fordi det er ikke herinde i kirken, men det er lige udenfor. Det handler jo om påske. Det er kirkens største højtid. Og derfor tænker jeg, at det er et budskab, som vi ikke har lyst til at holde for os selv, men vi har lyst til at råbe det ud og sprede det til mennesker. Og derfor har vi sat sådan et lille budskab her op på kirkens facade. Jeg håber, I kan se det her bag ved mig. Graven er tom. Jesus, han lever. Og vi vil gerne råbe glædelig påske til alle i Skjern. Og det er hermed gjort. Og I kan jo smutte forbi hernede i løbet af dagen og prøve at se det. Og måske tage et par billeder af det og lægge det op på Facebook. Glædelig påske.